tænk sådan her. Mit bud er, jeg er lidt måske fræk, når jeg underviser, og jeg bor ude i den virkelige verden, og jeg skærer, og jeg laver ikke andet. Jeg drømmer om at lave medicin, jeg laver kun operationer, jeg laver kun tandbehandlinger, og kun lavet tandbehandlinger siden 2008. Det her er på... Diagnoserne skal stilles på tandniveau. Der er 42 tænder i munden på en hund, der er 30 tænder i munden på en kat. Hver enkelt tand skal have stillet mindst en diagnose, eller en den er frisk diagnose, hvis man kan sige det sådan. Man kan ikke behandle tandpatienter ordentligt, hvis man behandler dem sådan, at man stikker hovedet ind i det rum, hvor der sidder en sygeplejerske og forsøger desperat at holde narkosen og rense tænder samtidig og siger, er der nogen løse? Og det er fredag, og det siger hun... Og så siger man, okay, du er færdig, ikke? Og så slukker man gassen, og så siger man, eller det er du så om 2 minutter. Det er helt hånden på hjertet. Det er sådan, det foregår rigtig, rigtig mange steder. Jeg underviser mange sygeplejersker, og de er mega frustrerede over, at de sidder og skal både være narkosesygeplejersker og behandle. Husk på, når I laver en tandrensning, så behandler I den største sygdom i klinisk praksis overhovedet. Tandrensning er behandling af paradentose. Og paradentose er bare en kæmpe spiller i markedet på, om vores patienter har det godt eller ej. 80% af små hunde har paradentit. 10% af alle hunde har komplicerede frakturer, altså frakturer, der går ind til nerven, og som skal behandles. 25% af alle hunde har ukomplicerede frakturer, frakturer, som ikke går ind til nerven, og som bør behandles med en bondingsfyldning. 5% af alle hunde har noget andet, tumor, resorptioner, karies eller lignende. På katteniveau 70% af kattene har paradontit. 40% af kattene har resorptive lesioner. 10% af alle katte har frakturer, tumor eller lignende. Det virker. Det er sådan, når jeg går på arbejde om morgen. If I can cut it, I can cure it. Det virker. Det er aldrig noget, der kommer tilbage. Altså, hvis man har paradentose, så har man paradentose, så kommer man som en kronisk patient i et indkaldt system. Men hver gang vi behandler, så virker det. Og ikke bare en gang imellem. Ja. Og folk kommer altid og siger, den har det fantastisk. Det her det er det mest innoverede. Det er her, hvor at omsætningen er størst i hele kroppen. Det er derfor, vi får rubber jaw og ikke rubber legs eller whatever rubber. Det her, det sker. Der er så hurtigt omsæt i mundhulen. Det er helet op. På 5 dage. Og det hele. Hvis I bare kan komme til at suturere det her uden tensionen, når I har opereret, så hele det. Men vi skal ikke sige noget om, altså de græder de her patienter, når de opdager, hvor galt det her står til, så er de helt vildt ulykkelige. Og man kan altså ikke behandle tænder, når man er en dyrlæge, før nogen fortæller en det. Og der er rigtig mange dyrlæger, der ikke kigger ind mod. Men ja, eller siger, det ser meget okay fint ud. Jeg tror, at det bliver gjort, fordi at man, sådan har jeg det jo selv. Så jeg kiggede på hjertestens hudpatienter. Altså jeg lover jer, jeg vil kigge på den, og så vil jeg tænke, det kommer over sig selv, eller det ser fint ud, eller rigtig hjertestens. Det altså, er jo et sted, hvor vores dyreejere har enorme mængder af viden. Det er det mest veluddannede dyreejerområde, hvis man kan sige det sådan. De har gået i skoletandpleje hele deres liv. De ved helt vildt meget om, hvad der foregår i munden, hvordan man behandler det. De har sandsynligvis selv paradentose et eller andet sted, hvis de er plus 40. De har børn, der har karies. De har selv har karies. Altså, de ved. I skal bare fortælle dem det. I skal bare sige, det er fuldstændig som hos dig og mig. Hvis man ikke børster tænderne, så falder de ud. Når vi har tandkødet, så har vi ligesom tandkødet, og så har vi bakterierne, der ligger her, og så har vi nogle små bakterier, få bakterier, der penetrerer ind i overfladen af tandkødet. Men primært har vi vores gamle plak, der ligger heroppe, og som er 2, 3, 4 uger gammel, og som er blevet gram-negativ, anaerob og rigtig, rigtig patogen. Men vores immunceller kan jo ikke fungere. Dels er vores immunstoffer, der vil gerne virke herop, meget store i forhold til, at bakterierne sidder meget tæt sammen, så fysisk kan de simpelthen ikke komme derind. Men der er jo heller noget blod, der løber op i plakken. Så vi kan ikke behandle med antibiotika, og vi kan ikke behandle med kroppens eget immunforsvar, fordi at immunforsvaret sender en masse stoffer op, men her er kanten af tandkødet, og her er bakterierne. Så simpelthen helt fysisk kan vi jo ikke få blodet. Der er jo en lille penetration af alle mulige forskellige stoffer til de allerførste lag i plakken, eller nederste lag. Kan I forstå, hvad jeg mener? Problemet er, at det er de mest patogene bakterier, fordi det er dem, der ikke får noget ild, der har siddet der rigtig længe, og de har en fest. Men problemet er altså også, det er millimeter. Og hele det her enorme, kæmpe hav af
planten producerer jo affaldsstoffer og generende stoffer helt sindssygt, 24-7 hele tiden. Og immunforsvaret kæmper overvis. Det her starter jo sekunder efter, at den første tand er brudt frem i munden på en hundelad og til den dør. Og på et tidspunkt bliver kroppen bare simpelthen træt, hvis man tænker sådan lidt populistisk på det. Og så tænker den lidt, kroppen, den her tand, det her, det er bare en kamp, jeg ikke kan vinde. Hvad kan jeg så gøre? Så kan jeg afstøde tanden. Og det er jo, man kan godt se det lidt som sådan en fremmed lemmereaktion, at når tanden sidder der og penetrerer fra overfladen til ydersiden. Og det, I må klippe og klippe sammen med dem, og Søren laver nogen til jer, ikke også, der kommer herfra. Når vi lige finder ud af, hvad for en emotion, altså hvor I synes, I vil ligesom være, så Søren og jeg laver, så I får nogen. Men der er nogen, der har glæde af at have dem lamineret, så man kan sidde og skrive på dem. I klinikken, jeg skriver bare på dem med kuglepen, og så gemmer jeg dem som information, fordi det er meget nemmere. Jeg tager billeder af dem og lige sender dem og lægger dem i journalen. Fordi man kan bare være meget mere specifik, når man lige med sin kuglepen kan skrive. Det var lige der var et eller andet, vi skal kigge på om et halvt år. Så det handler om at blive god til at gøre det, og det handler om at blive god til at kommunikere det. For det er ikke særlig svært at finde de her problemer. Det kræver noget tilvænning og forklaring til folk, fordi de ikke selv kan se dem ind. Altså fordi de ikke... Det kan se dem, men når folk kommer, og man skal lave en tandrensning, sig til dem. Det vi gør, det er, at vi bedøver Buster, vi gør sådan, vi tager blodprøverne, han har trykmåling, han har en sygeplejerske, der står og kigger. Alle de her ting, I har, som er det, I ikke tænker over at fortælle. Og så fortæl, så gennemgår vi alle tænderne. En hund har 42 tænder, nogle af dem sidder rigtig langt inde. Er der nogle af dem, hvor at man ikke kan se det i virkeligheden, så tager jeg et par røntgenbilleder sådan, så når jeg ringer til dig, så har jeg tjekket det hele, og så har jeg en historie om, hvad der sker inde i munden på din hund, og den kan vi så kan vi lægge niveau for, hvad vi skal behandle. Det er ikke vores job at tage en afgørelse om 12.000 er dyrt, eller om det ikke er dyrt. Det kan være, det er mange penge, det synes jeg også, det er, men det er bare ikke os, og vi kan ikke se på dem, om de vil betale eller om de ikke vil betale. Fordi det, man skal tænke over med i forhold til paradentose, så er det, man målet med en tandrensning, er at skabe et miljø i munden, hvor ejeren selv kan holde munden ren. Og den information skal man nemlig have givet dem. Fordi der er studier, der er en ung specialist, Dr. Nimi i Slovenien, der har lavet et studie, der viser, og det her det er helt på nørdeniveau, men hvis man ligesom siger, at hun har målt på nogle forskellige infektionsparametre, og jeg kan ikke huske, hvad for nogle af dem. Men infektionsniveauet inden en tandrensning, hvis det ligesom er sat her, så laver man tandrensningen, som er super god, helt fuldstændig spidsenklasse, perfekt. Fjerner alt, plak, alt. Men ikke gør andet. Ingen hjemmetandværkning. Ingenting. 16 dage efter tandrensningen, så er inflammationsniveauet nøjagtigt som inden. Du kan ikke gøre. Så den gør ingen forskel. Det ser pænere ud. Men hvis man ikke får enten sendt den videre, som du siger, sådan at man løser altså helt ned i den endes rod, eller at man får folk til at begynde at børste tænderne. Så det vi i virkeligheden vil, det er, at vi vil have nogle sygeplejersker ude i vores praksis, eller os selv, der brænder for at fortælle her og fru Hattenål, at det er tandbørstning, som er vejen frem. I vil jo aldrig... Glem flere spørgsmål.